Hvad sagde du? Goddag. Hvad er din idé med fremtiden? Altså, jeg har tænkt lidt over, om der måske ikke vil komme flyvende biler i den nære fremtid. Måske de der hoverboards. Jo, altså, det er jo en kæmpe ting, mange snakker om. Og de er jo ved at prøve det lige nu, faktisk. Nogle lande er jo ved at prøve det. Ja. Så har jeg også hørt noget med, hvad hedder det, uddøde dyr kan komme tilbage til liv, sådan noget som en dodo bird og dinosaurer. Det er der nogle forskere, der laver eksperimenter med. Ja, altså flyvende biler kan bruges til meget, hvis det kommer. Det er som sagt, det er jo et stort hit, folk vil virkelig gerne have det. Det er jo en fremtidsting med robotter, og der er en åbner selv, altså det er sådan en Apple House med, der var face-scanner, så åbner dine hoveder eller andet. Ja, og så, altså, det vil gøre alting nemmere. Man behøver ikke at bruge penge på asfalt, man behøver ikke bygge veje, man kan bare flyve. Men det var så, hvis der var græs ved det hele, og så var robotter på alle græsvejene, som slog det hver anden dag, og så havde man biler, der kunne køre på græs. Ja, det ville være dejligt. Så hvis man kunne egentlig få alting op at flyve, så sådan noget som flyvende huse og flyvende biler og alting i flyvende marker. Nej, måske ikke lige flyvende marker, men altså, så jorden kan få lov at gro selv, og så bor vi op i luften. Det ville jo være meget spændende. Ja, altså, flyvende biler kan bruges til meget, så kommer for så langt. Hvis du skal handle, og du skal finde parkeringsplads og sådan noget, så holder du bare en bil op i luften, og så kommer du ud eller kan sådan ligesom en parkeringshus, eller sådan en helikopterlanding, bare med bil, ja. Man skal handle. Ja, der vil være mere plads, så trafik vil ikke være et problem. Man skal bare flyve for sig, så man kan ramme hinanden. Ja, så kunne man jo selvfølgelig lave små vægge-agtige, der... Ja, sådan skyveje. Ja. Men hvis der kommer robotter og gør alting for os, bliver det meget dårligt. Ja, tænker jeg. Altså, det er svært at sige, men vi skal jo stadig holde os i gang. Vil jeg tænke. Ja, det skal vi. Altså... Vi vil jo ikke ende ligesom Wall-E. Nej, altså... Når jeg også tænker fremtid, så tænker jeg smarte ting. Jeg tænker ikke robotter, der gør alt for os, som film og sådan noget. Jeg tænker mere smarte ting. Altså som en Alexa eller en Google Home eller noget. Det er jo sådan noget smart noget. Hvis jeg bare fik en opgradering, så det kunne gøre endnu mere smartere ting. Ja. Det er sådan noget, jeg tænker. Ja, så altså, det vil bare gøre jorden et bedre sted, hvis vi bare flyttede til luften, og så jorden kunne få lov til at gro, dyrene kunne bo deres hjemsteder, uden at vi forstyrrede dem, dræbte dem, end vi nu gør mod den her planet. Ja, som sagt, hvis man havde robotter, og sådan noget, der bare kunne hente ting fra en eller flyvende biler, så ville benzin og os og sådan noget som her, det ville jo ikke være et stort problem længere. Nej, så ville vi ikke forurene. Der vil måske bruge nogle andre kemikalier eller sådan noget, når man bruger flyvende biler eller flyvende hvad som helst. Så det vil måske stadig forurene, men... Ja, så er robotter, og man kan jo så i fremtiden bygge nogen, som kan trække de her ting ind til sig selv. Sådan ligesom en støvsuger, der går rundt. Ja, altså et træ, det suger jo ilt ind og puster... Nej, det trækker CO2 ind og puster ilt ud. Måske kunne vi få robottræer, måske robotter bare, der kunne trække forureningen ind og sådan noget, hvad end der nu kommer ud af de der flyvende ting, og så lave ilt ud af det. Ja, det vil være smart, men vi skal jo ikke gå så langt endnu. Vi har først fundet ud af, hvordan vi kan gøre jorden renere, når vi forbrænder ting. Det vil vi få noget godt ud af, men fremtidstingene må vi lige tilbage og vente lidt med. Ja. Vi er sådan kun i 2024 jo, og det går ikke særlig godt lige nu. Ja, men jeg tror i den nære fremtid, så til et andet emne, det er, at jeg tror benzinbiler, de bliver stoppet med at blive produceret, så vi lever rent på el. Det tror jeg, jeg har hørt noget med, at det i 2030, der skulle være sådan benzinbiler. Ja, når de der pendimenter tænker over med krig og ting, der dyre, og det er svært at handle og sådan noget, når tingene ligesom falder ned i priser, og ting bliver normalt, og man så ikke tænker på krig mere, men tænker på selve økonomien, vi har, og tager en snak om det der benzinting og sådan noget, og folk kan have råd til elektriske biler. Som sagt, det er jo alt sammen blevet virkelig dyrt nu. Så
når ting falder på plads igen, og folk kan have råd til en elektrisk bil, så vil jeg som køre på el, det skal nok blive godt. Ja, det forurener ikke lige så meget. Nej. Så. Og det er jo også en af de ting, vi gerne vil have. Ja. Der er jo mange, der er sådan bange for, at jorden skal gå under eller andet. Altså, det gør det jo på et tidspunkt. Ja, det kommer ikke til at... Jorden er stor og stærk, og hvis det bliver lidt værre end det her, eller fortsætter som jorden er nu, så tror jeg ikke, der sker noget. Nej, altså jeg har hørt noget med, at der går i hvert fald 4 billioner år før, der sker noget med jorden, sådan som dræber os. Men der er på det tidspunkt, har vi nok fundet ud af at bo på Mars eller sådan noget. Ja, som sagt, jorden har jo haft en generation før os, så der kommer en ny generation som os, og det kommer til at fortsætte. Så jorden får ligesom sådan en restart. Ja. Så alt bliver okay, og ja. Men det må være noget. Putin han er lidt svin. Hvad synes du om ham? Ja, Putin jeg tror han har et formål med at bringe Sovjetunionen tilbage, men han gør det forkert. Han kunne bede om det. Det ville nok ikke gå så godt, altså, men nu er vi jo børn, men jeg forstår det godt meningen på den måde med at de voksne, altså landet, man ved jo oprindeligt ikke, hvem der ejer hvad af det Ukraine eller Putin, for det ligger jo lige op ad hinanden. Ja. Men altså, at Putin han er voksen mand, kan man altså godt tage sig sammen og sige, det land, det har jeg ikke særlig meget, jeg har mest, kan de ikke bare få det? Ja, altså nogle gange, det virker lidt dumt. Ja, når først krigen er over, skal vi ikke bruge 80 millioner på at redde byen igen. Ja. Så det er så dumt. Jeg ved ikke, om han gør det længere for at få det tilbage. Lige nu virker det bare, som om han smadrer. Han er et svin, men det er så dumt. Altså, det er ikke for svært med deres militær. Han har verdens bedste, ikke verdens bedste, men verdens største militær. Men det er så svagt, at de ikke bare har sagt, altså, hvis de var stærke, der er store militær, så kunne hele militæret bare komme afsted. De er jo 1000 gange flere end Ukraine. Og Ukraine er jo ikke med i NATO, så de får jo ikke særlig meget hjælp. Men, så Putin kan jo sagtens bare invadere. Den eneste grund til, at NATO ikke har taget Putin ned endnu, det er fordi han har de der 6.000 nukleare våben, som han står og truer med. Ja, han kan bare sige, hvis I bare ikke lader os 2 mænd være, så ruller jeg hele verden, altså. Ja. Han har jo verdens farligste våben, eller hvis jeg var omkring 60'erne og sådan noget, så har kraften sagt, ved du hvad, nu dræber jeg Putin på en eller anden, sniper ham en eller anden, og så dræber jeg mig selv bagefter, for jeg bliver alligevel fundet til sidst. Ja. Fordi så stopper krigen. Han skal så tage sammen. Jeg tror ikke, den stopper bare fordi man dræber Putin. Han har alle sine undermænd, der bare tager over. Ja, men han er et svin, altså han har så meget land, han har så ikke brug for mere. Vi er jo kraften også et lille land nu. Ja, altså vi beder jo ikke om mere, eller tager mere. Vi har hvad vi har brug for. Altså Ukraine er jo større end os. Ja, men man ved jo ikke, hvordan sådan en syg mand tænker. Nej, altså, det er noget værd møg, og det er lidt sådan for Ukraine, fordi de er jo bare sådan et lille stakkels land. Men der kan man til gengæld se på militæret, de har en langt stærkere militær. Ja. De er jo, altså, USA er jo mange flere militære, som bare kan sige, nu tager vi noget og fuck det. Men de er til gengæld stærke i Ukraine, og de har jo børn, der lærer at skyde med AK og alt muligt nu. Ja. Så det er et ret stærkt land, og det er derfor, de kan holde imod så mange mennesker. Så de klarer det jo godt. Hvis de kommer med i NATO, så er det selvfølgelig der, hvor alle begynder at hjælpe. Og der tror jeg, der tager Putin måske en stopper, selvom jeg ved, at han har de der nukleare våben. Enten går han ud med bang og springer alt i luften, alt han kan, eller også så giver han op og måske får lov til at beholde Rusland som leder, eller det ved jeg ikke. Jeg tænker ikke, han bliver ved med at være leder i så lang tid. Nej, altså jeg håber i fremtiden, som sagt, at det stopper, og folk bare kan sige, at vi har slet ikke brug for mere land. Der er ingen grund til at gøre det. Men det er noget mærkeligt noget. Ja, det er det altså virkelig. Ja. Hvad var det mening egentlig til, da du hørte første gang, at der var begyndt at komme krig? Det var sådan lidt sygt, fordi altså, jeg har jo ikke levet igennem en krig før, så det virker sådan lidt uvirkeligt, kan man sige. Ja, altså nu har jeg jo
vide meget om 2. verdenskrig og Hvidekrig. Det var sådan, og jeg har aldrig levet i en krig før. Så da jeg hørte det igen, så blev jeg faktisk lidt bange og tænkte, nu bliver det sådan noget 2. verdenskrig shit. Hvor andre startede små lande også bliver taget. Det er det jo så ikke mere, kan jeg så. Ja, det kan være, at Putin han planlægger et eller andet lige nu, og så starter der en 3. verdenskrig. Men det får man jo også se. Der er mange, der har sagt, at det er en 3. verdenskrig, men så videre, så er der ikke sket noget. Nej, det er i hvert fald ikke en verdenskrig, for at flere lande begynder at blande sig. Det er også rigtig lang tid siden det startede, og som sagt i fremtiden nu. Det startede 2 år siden. Ja, der er ikke sket en skid. Så krigen kan tage sin tid. Ja, det kan tage mange år. Og nu er vi allerede i 2024. Ja. Så vi nærmer os til fremtiden. Men det er altså krigen, altså. Det krig kan altså rigtig lang tid, og som sagt, vi hopper bare ind i nye år, og man kan jo ikke sige, hvad der sker, så indtil videre, så kan vi bare kigge på. Ja. Men så til en anden krig, for altså Israel og Palæstina, de har jo kæmpet siden 1960'erne, og kæmper stadig i krig stadig. Så, og man ved jo ikke, hvor lang tid de kan blive ved. Ja, altså mænd dør, mænd lever, mænd bliver reddet igen, og det må være noget. Kvinder og børn bliver, Ja, det går ud over så mange. Tusinder af kvinder og børn bliver bare kvæst ihjel. Ja. Eksploderende bygninger eller våbenskud og sådan noget. Det er virkelig tarveligt, at det skal ske. Men jeg håber også i fremtiden, at lidt mere, når du kommer ind over, sagde med bilerne, hvis der var sådan nogle vægge af en art. Sådan noget fremtidsnået, at hvis der kom skud derfra igennem den her border ting til et andet land. Hvis der kom skud fra et andet land, og så over hele et andet land, så får man advarsel om det. Sådan, nu sker der et eller andet, så det ikke bare kommer ud af det blå, du kommer en bombe direkte ned og kvæser tusinder af børn. Ja. Det synes jeg skulle være smart. Og det er jo sådan noget fremtids, sådan noget system rundt om de steder, hvor landene mener, det er deres. Ja. Men krig er en syg ting. Det er det altså. Ja. Men der er jo også det der med nye køn og sådan noget. Det er jo... Ja, det er jo også... I fremtiden kan det være, at der er 700 køn. Nu er der også nogen, der er 70, tror jeg. Ja, og i fremtiden kan det jo være, at folk helt pludselig skifter mening og siger, nu vil jeg kraftigt have en robotarm. Ja. Og sådan, altså nu vil jeg have en robotdildo. Altså, jeg ved ikke hvad. Ja, altså bare ordet fremtid, det giver rigtig mange idéer, for vi er kun i 2024, og det fortsætter jo for evigt. Årene kører bare og kører. Det føles som evigt, men det stopper vel på et tidspunkt. Det kan være til sidst, at der er et menneske på jorden, som mangler en fod for at være helt robot til sidst. Det kan jo være, ligesom film, at robotten tager over, og vi har allerede selvkørende biler nu. Ja, og der er begyndt at blive robotter, der tænker, altså artificial intelligence og ChatGPT. Ja, ChatGPT og sådan noget. Altså, vi er allerede i fremtiden. Altså, hvis man kigger på vores forældre og sådan noget, så det virker ret fremtidsagtigt for dem jo. Ja, så telefoner, der er altså... Selvkørende biler, og det var mega fedt for dem. Ja, i 2000, der var der jo ikke sådan noget vildt. Nej, og så er der også, vi venter på 2034 eller sådan noget for at sige, nu letter vi at køre til Tyskland, altså i en flyvende bil. Ja. Det kunne jo være mega fedt. Altså, jeg elsker at flyve, og jeg har gået med at rejse en gang, og jeg synes, det var det fedeste. Ja, og så, altså, hvis vi så også begynder at bygge kolonier på Mars, og det bliver bare sådan en billet på en rumraket til Mars, hvor de flyver så hurtigt, så bliver det jo en ferie at tage til en anden planet, altså. Og så måske begynder vi at bygge kolonier på andre planeter, og så, ja, det vil blive sygt. Det vil være fedt, jeg vil rigtig gerne til Mars. Ja. Også sådan noget fremtidsnået med, kan gøre ting, som ikke er muligt, for eksempel at trække vejret på Mars. Ja, kunne man gøre noget, det kan være, at vi... så man ikke skal gå rundt med en glaskugle og snakke med folk på Mars. Ja, måske mutere vores kroppe på den måde, så... Og ikke have rumdragter på, så man svæver og sådan noget. Kunne gå i normale shorts og trække vejret og sådan noget, altså. Ja. Det kunne være ekstremt fedt. Eller tage på månen.
Ja, altså måske en uge i sommerferien til Mars, det ville jo være Ekstremt godt. ja, det ville jo være sådan måske føles, lidt koldt. det føles jo ikke engang som sådan en ting, der er langt væk eller noget. Nej, det føles ikke rigtigt, hvis man er deroppe, tror jeg. Nej, men Det vil være helt mindblowet at være deroppe. men det, altså jeg tror allerede de er begyndt at bygge på Mars. Altså de er i gang med at bygge nogle kupler deroppe, man kan bo i. Mhm. Som jeg tror det er Elon Musk der gør det. Han er jo inden for det meste teknologi og rum. Ja, han er lidt en spøjt mand. Ja. Hvad jeg sige, han arbejder også med NASA og sådan noget. De laver lidt nogle, som sagt, sådan noget Area 51, sådan noget hæft måne ting og sådan noget. Man ved, hvad han laver, og han har nogle gange siger han også, at han vil købe sådan Twitter og sådan nogle syge ting. Ja. Hvor han der er han lidt skør i det. Ja. Så han er lidt en spøjt mand. Men det kan være, altså også en anden ting, jeg har tænkt på lidt for tiden, det er sådan havet. Havet er jo også, ja, med alle de der dyr, der er nede i. Ja, altså der er jo stadig i dag, er der jo forskere og sådan noget, der tager under vandet for at håbe at finde kæmpe sådan sea creature, sådan kæmpe monster. Ja, altså vi har måske exploret 5% af havet, så er der så meget tilbage. Ja, og Vi har ikke lige for at været- snakke om alt det is, vi har i de der lande der. Hvad sker der, hvis alt is smelter, fordi det bliver for varmt på jorden og vores økonomi? Så er vi i hvert fald en af de første lande til at synke under. Vi er jo ikke højt oppe, vi har ikke nogen store bjerge. Nej, isen er jo ligesom det, der holder, og is kan jo ikke altid være for evigt. Nej, det er i hvert fald ikke med det der global warming, der sker lige for tiden. Så det er jo også en ting i fremtiden, vi skal finde ud af. Ja. Hvordan kan vi risikere det her? Hvordan kan vi stoppe det? Ja, Men det kræver i hvert fald, at folk går sammen og lader være at smide skrald i naturen. ja, og folk respekterer hinanden og gør alt muligt pis og sådan noget. Fordi folk, altså, der er mange folk, der diskuterer som voksne i folketid og sådan noget, men vi skal gøre det, og vi skal gøre det. Hvis man bare tog én ting ad gangen, nu ved jeg godt, at vi forstår det nok ikke helt for de børn, men stadig, prøv at bare så er der roligt tage en ting ad gangen, kom ind i, hvad er det, vi gerne vil have, hvad er det, vi skal gøre, det ikke sker for at gøre dit og dat. Ja. Men Som igen, få nu styr på krigen, lad være med at blande i det. Vi vil gerne hjælpe Ukraine og sende våben og sådan noget. det gør vi jo også. Men Ja, men jeg synes, lad nu bare være. Hvis de var hjælp, så kan de bede om hjælp. Vi skal fokusere på forud. ja, Vi prøver at finde ud af, hvad kan der ske forud, så vi kan være klar på det. Det er jo det, vi skal finde ud af. Som corona, det stak jo helt af på et tidspunkt. ja. Altså, jeg tror, inden for de næste 100 år, der kommer nok sådan en pandemi eller hvad det hedder igen. Ja, det kommer jo altså. Det kommer jo hver 100 år. Man kan jo sige, at sådan en pandemi er jo en ting på jorden for at være jord. Det er rigtig mange mennesker, der går igennem, altså. Ja. Hvis du lever på jorden og ikke er gået igennem en pandemi, så er det i hvert fald en god jord at være på. Ja. Det er sådan lidt ligesom en jordting, klode. Ja, det var nogle heldige lande, hvis de slet ikke blev smittet af corona. Ja, men altså, Eller indlukkede lande. det der med, at man får corona uden at vide det, og så til et andet land. For eksempel, jeg skulle til Dubai, der var ikke noget corona, og der har der været corona i et rigtig godt stykke tid. Det var faktisk et år efter, eller andet, jeg havde virkelig været lang tid corona. Og der kan du bare selv tænke, er det ude for Dubai, kommer ikke ind, er du Dubai, kommer ikke ud. Ja. Fordi Dubai var et land, hvor corona ikke var. Og så kan man lige så godt tænke sig at sige, vi har corona, så der er ikke nogen, der kommer ind, der er ikke nogen, der kommer ud, så bliver det som det er. Og Dubai er et virkelig flot land, og et ryddet op land, altså det er et pænt land. Mm. Men så kommer det bare helt pludselig, for corona var jo den syg ting. Det spreder sig bare fra menneske til menneske, uden man ved det. Ja. Men Så jeg havde selv corona 3 gange. jeg havde det en. Jeg havde Jeg var det, heldig. jeg havde nytårsaften, juleaften og en eller anden gang. Som jeg kan huske om. Ja. Men fremtiden er også en mærkelig ting. Og der er så meget, der kan ske, som vi kan tænke på en masse, og der sker sikkert noget helt andet. Ja, og det der med flyvende biler, vi er ikke noget særligt langt ud. Altså, i 2020 til 2022,
der har man jo snakket lidt om i børn og sådan noget, hvad der gerne vil have. Jeg har selv gået og snakket, og jeg håber i 2024, som jeg er inde i nu, at der kommer flyvende biler, men vi kan dårligt nok komme op og lande med dem nu. Ja. Altså der har været nogen op at flyve, og det har også været med ham der Mr. Beast, kan YouTube-video, har også prøvet det, hvor de rent faktisk har flået i bil. Fordi bilen skal jo køre som en fly, og så skal den kunne lette med vingerne, og det har den jo kunne gjort. Men når vi tænker fremtid, så tænker vi som sådan hvor man bare siger, så den i luften. Ja, hvor den levitator, kan man sige. Og ikke som et fly. Som skal køre og bruge vind og alt muligt. Og nej, hvor du bare klikker på en knap, så svæver den først nogle raket under eller andet. Ja, altså de der film ting. Altså for eksempel Back to the Future, der flyver folk rundt på hoverboards og flyvende biler og hvad nu der end er. Hvor det er sådan lidt, det er hvad de fleste tror, og det kunne måske ske, men det er også sådan, der er slet en mærkelig tanke at tænke på. I forhold til hvad vi har lige nu. Og I får tænke på vores hjerner, også de voksne hjerner og dem Mette Frederiksen, hvad de tænker på fremtiden nu. De skal lave så meget, at det stikker helt af, når de tænker fremtiden. Hvad skal vi gøre? Skal vi bare vente, og så lave de ting, folk gerne vil have, eller skal vi kigge på, hvad kan der ske? Det er sådan, det stikker også helt af, når man tager det med en voksen hjerne. Nå, ja. Så der kan man også sige. Så vil jeg også gerne sige tak, fordi jeg lyttede med til mig og Samuels fremtidspodcast. Ja, og håber I synes det var spændende. Farvel.